Hej, det er Fagdor Rødovre. Jeg vil vise jer Sojourn 80. Der kommer lidt detaljer på den nye version her fra efteråret 2012, som jeg tænkte, jeg ville gennemgå. Den stående her. En god stor rygsæk, som kan bruges som rullekuffert også. Bæresystemet er beregnet til, at man bruger det måske en halv time ad gangen. En så stor lille rygsæk som 80 liter, den kan selvfølgelig indeholde rigtig meget vægt. Og med den dimension, som bæresystemet har, så er det ikke beregnet til, at man bærer det i meget lang tid. Det er et spørgsmål om, at når man skal igennem en besværlig station, hvor der er masser af mennesker, hen til toget eller flyterminalen, hvor der måske er besværlig adgang, eller steder, hvor man ikke rigtig kan rulle, fordi der måske ikke hverken er fortog eller vej eller noget. Man er altså ikke i flere timer. Det er ikke det, der er tanken med bæresystemet. Så påstreder jeg det ikke. Det kan pakkes væk her. Det vil jeg ikke fokusere så meget på, fordi det er faktisk ikke ændret i forhold til den ældre version. Men her har vi også noget nyt. Der er et ID-kortholder her, bag en gennemsigtig plastikramme. Og der er en stor lomme hernede, hvor der er plads til aviser, kunne det være. Det er en vanddunk måske, eller andre ting i den størrelsesorden. Her på forsiden er der også ændringer. Den vigtigste, synes jeg, er den her lille lomme, hvis jeg lige lytter op. Sådan der. Så kan man se, at heroppe har vi inden for lynlåsen en lille lomme, hvor der kan ligge rejsedokumenter for eksempel. Der er stadig også en stor toplomme heroppe på ydersiden, hvor man kan have ting liggende med masser af plads i. Men altså her under hovedlynlåsen her, som jo også kan låses af, der har man så en lille lomme, man kan komme til ved bare lige at låse op og åbne her, så er man lige på vej ned til den. Det er en meget vigtig detalje, synes jeg. Men der er også andre ting. Der er nu en netlomme i denne side og i den anden side en anden stor lomme, men som er med stof. Og så er der også lige en stoflomme i frontklappen her, hvor man også skal have ting liggende. Så god mulighed for at organisere i den nye Sojourn 80. God tur!